Yeah. Hvad siger du? Og ret, det kører helt ind. God vinkel. Den vælges godt. Det ser fedt ud, det shot der. Det ser fedt ud, det shot her. Det er lige meget, at den overlevede. Ja, det var det sgu.
Ja, bare hold det godt med damp på. Ja, det kan du.